Nikolaj Gertsen tørner i foråret ud fra Hillerød i 2. division, og hans klare mission er at hjælpe holdet til overlevelse. Nikolaj Gertsen har i løbet af vinteren været på jagt efter en fuldtidskontrakt i en dansk klub. Det lykkedes dog ikke, og nu er han endt hos Hillerød i 2. division. Men den 25-årige stopper er meget positiv i forhold til at skulle spille på et godt niveau i løbet af foråret, hvor han skal hjælpe Hillerød til at blive i 2. Klubben er lige nu lige over nedrykningsstregen, men Nikolaj Gertsen har ikke tænkt sig at være med til at rykke med. Jeg har klart en ambition, at vi skal blive op i 2. division, siger Nikolaj Gertsen og fortsætter. Når jeg ser på, hvordan vi træner og spiller, så burde det være muligt. Omvendt er vi stadig et oprykkerhold, så man skal ikke være for smart i en fart. Vi skal tage det roligt og tage en kamp ad gangen. Det er fint at være underdog ind imellem, og så må vi se, hvor det ender. Nikolaj Gertsen fik debut i weekenden efter bare 4 dage i truppen, og han håber rigtig meget på at hjælpe holdet til overlevelse. Jeg kan virkelig fornemme på de andre drenge, at det betyder alt for dem at blive op. Og det giver også mig en rigtig god energi, og det gør det nemmere for mig at komme ind på holdet. De andre ved godt, at jeg havde højere ambitioner end at spille i Hillerød, men de kommer ikke til at savne engagement fra mig. Jeg vil gå ind og give 100% og hjælpe holdet til at blive i 2. division. Det vil også være godt for mig, hvis jeg kan gå ind og hjælpe at sikre overlevelse, siger Nikolaj Gertsen. Klubben kan tage et vigtigt skridt mod overlevelse, når det torsdag gælder bundproppen Lysing på hjemmebane. På papiret bør Hillerød vinde, men Gertsen vil ikke påtage sig favoritrollen. Det er dumt at sidde og gøre sig selv til mega favorit, når man selv ligger i den forkerte ende. Vi vil selvfølgelig gerne vinde, og vi går benhårdt efter det. Hver eneste weekend skal vi spille, som var det den sidste kamp, siger han. Det bliver helt sikkert en god kamp. Vi har hjemmebane, og vi kan måske godt blive lidt dominerende, så det bliver sjovt, siger Nikolaj Gertsen. Hillerød og Lysing mødes torsdag eftermiddag kl. 14.00. nikolaj@bold.dk. Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. F2 ugers gratis adgang nu af Nikolaj Skovsgaard til FM.